Altså, jeg tror ikke, vi sådan er fremme endnu. Vi prøver ligesom forskellige ting af i forhold til det der, tænker jeg. Altså, lige nu, der er det i hvert fald det er noget mere farve og noget mere vildskab, vi prøver os frem med, hvor det har været lidt mere sikkert. Som I kan se. Nå, men jeg hele tiden eksperimenterer i hvert fald. Ja. Hele tiden prøve ting af, for at se, hvad der fungerer, hvad der ikke fungerer, og hvad har man det godt i, og hvad synes man passer godt til musikken og det udtryk, der er. Ja. Jeg husker, første gang, vi fik taget pressebilleder, der havde vi en god feeling med det, og havde en eller anden idé med, at det skulle være sådan lidt skandinavisk og lidt mørkt og sådan noget. Men så endte musikken lidt med at være noget andet, end vi havde forestillet os. Så det endte med faktisk ikke at passe sådan super fedt sammen. Mm. Og siden det har vi ligesom tænkt på, okay, vi bliver nødt til at være lidt mere, leve lidt op til den vildskab og den kompromisløshed, der er i vores musik. Så det er lidt det, vi sådan går og arbejder lidt på. Altså, det kan man også, når vi har set videoer og selv spille live, så kan man, det er typisk der, synes jeg, man kan se, om det virker, eller om det er nok på en eller anden måde. Fordi vi er jo ikke, altså vores musik er jo ikke super introvert, så der er heller ikke nogen grund til at se ud, som om man er det. Altså, så det er det, vi ligesom er lidt på vej frem mod, tror jeg, at lave noget, der er lidt mere interessant at leve op til vores musikalske udtryk. Det bliver spændende. Jeg glæder mig lidt til, at det sådan er lidt mere på plads med de her ting, at det sådan, der kommer som sagt nogle farver på og noget gas. Jeg tror også, vi tør lidt mere nu her, fordi nu har vi været sammen i lang tid, og vi har udgivet musik og sådan noget, så det, jeg tror, man var lidt sådan lidt for sikker til at starte med, og havde lidt jantelovs-feeling måske. Ja. Jeg er i hvert fald ikke, jeg er ikke bange for at prøve en masse ting af nu her, og det, jeg er sikker på, at det nok bliver bedre på den måde i hvert fald. Ja, det er, der er sådan en, altså helt klart sådan en jantelovs-ting i starten, når man starter et projekt op. Altså sådan har det også været i vores tilfælde. At på et eller andet tidspunkt, så føler man ligesom, at man kan stå 100% inden for det, man gør. Og er sådan lidt ligeglad måske med, hvad der er en eller anden, der siger om det. Fordi man ved, at det er fedt, eller man føler i hvert fald selv, at det er fedt, det man laver. Og man har måske fået nogle... Altså der er nogle folk, der har fortalt en, at det er altså fedt, det du gør. Og så får man også sådan lidt mere, okay, så kan jeg godt måske være lidt mere ligeglad. Og være lidt mindre jantelovsbefængt. Jeg synes, det er sjovt at gøre det, folk. Hvis folk siger et, så vil jeg gerne gøre noget andet, tror jeg. Ja. Jeg synes, det er meget sjovt at prikke lidt til det. Hvis folk har en holdning, så vil jeg meget hellere være sådan... Nå, men jeg tænker også, så skal jeg have det, så gør jeg lige noget andet. Ikke for at være modsat, men bare sådan... På den måde, så kan man også... Altså, så sker der et eller andet nyt, der ud, og så kan det udvikle sig videre. På den måde er det meget. Ja. Jeg tænker også i forhold til, det er ikke sådan, at man skal høre, folk siger et eller andet, man skal. Men den der med at få selvtilliden til... At gøre det, man i virkeligheden har lyst til at gøre, ikke? Og det føler jeg lidt, at vi har nu. Helt klart. Men jeg synes også, at når man hører musikken, sådan, i forhold til da vi startede, så er det også sådan, de farver, jeg får i hovedet, er også lidt anderledes. Det er mere sådan nogle vilde farver nu her, og lidt mere sådan udadvendt. Ja. Altså, hvor den der idé, vi havde, da vi startede, var sådan... Den har hængt ved lidt for lang tid med, at det skulle være det der lidt mørke, cool, skandinaviske noget. Det er det jo ikke mere på samme måde i hvert fald. Nej. Jeg synes tit, det er sådan, jeg kan godt... der er vores numre, det er sådan, jeg har en farve på hvert nummer. Altså, jeg kan godt lide, at... Det er sådan en ting, men det er måden, jeg sådan ser musik, eller hører ser musik på, så bliver det placeret i farver. Og det er det sådan meget sjovt at bruge det nogle gange, at være sådan... Det er den her farvenummer, eller sådan, og så tager det med ind, og så... På den måde, så bliver det heller ikke så fastlåst, så det er meget sådan... Ja. På en eller anden måde lidt tilfældigt, ikke? Hvad der popper op i hovedet. Ja. Og også live er det jo også vigtigt, synes jeg, når man laver musik, der er elektronisk præget, og så prøver at lave noget, der er større på en, som er lidt mere show-agtigt, så det ikke kun er en koncert, når man ikke har en trommeslager og en guitarist, der står og laver fakter og ser seje ud. Der skal ligesom mere til for at få det frem på scenekanten. Og det er jo for eksempel sådan noget, man kan gøre med ens beklædning, eller med lys, eller sådan nogle større armbevægelser og sådan noget. Så visuelt set i forhold til vores koncerter, vil vi ligesom godt prøve at have nogle lidt større armbevægelser. Og prøve at, igen det her med at leve op til, hvad det er for musik, man laver, så kan man heller ikke stå og være en lille mus over i hjørnet. Man bliver nødt til ligesom at træde frem og stå inden for det rod, vi laver nogle gange. og det kan jeg egentlig godt lide tanken om, fordi det er helt klart også for mig, at det er sådan, at det er der, hvor man
hvis man som mig ikke er typen, der sådan, er en stor dansemus, når man tager i byen og sådan noget der, så er det ligesom der, at jeg kan få lidt noget energi ud, du ved, og være lidt ligeglad med, hvad folk egentlig tænker. Det er sådan, når man står på scenen, så er det som om, man går ligesom ind i en anden del af sig selv. Og der er det fedt ligesom at bare have store armbevægelser, hvis man ikke har det så meget til hverdag. Ja, så jeg tror, ofte for mig, der er det nok andre bands, hvor jeg, så er der sådan en lille del af dem, jeg kan mærke, at det rammer mig på en eller anden måde. Om det er så beklædning eller en eller anden lyd eller sådan noget. Men jeg synes, at det kan også være reklamer eller et eller andet, hvor der er noget, der var så sygt nice ud, og det er fedt lavet. Ja, men det er jo det. Altså, jeg synes heller ikke, at jeg kan sådan sige, at jeg synes, at det her band gør alt godt, og det vil jeg også gøre. Altså, det er sådan, som du siger, meget sådan, at man prøver sådan at man bliver inspireret af, men den her live-koncert, de spillede, der gjorde de sådan her med deres lys, sådan noget i den stil, det var meget sejt at gøre, fordi man kunne mærke, at det fungerede fuldstændig godt. Og så det er ligesom at prøve ligesom at tage alt det gode, altså jeg tænker ligesom, man skal prøve sådan at tage alt det gode, og så samle det til det, man synes er det bedste resultat i sidste ende, både musikalsk og visuelt. Så det er jo selvfølgelig, at man bliver inspireret af at gå til koncerter og opleve andre. Og så tror jeg egentlig, altså for mig er det meget, altså jeg synes nærmest, altså jeg føler meget mere, når jeg lytter til musikken, end når jeg ser musikken. Altså jeg synes, jeg bliver mere inspireret af at bare lytte, også visuelt egentlig, fordi jeg får nogle billeder i hovedet af det. Hvor det så bliver lidt mere fasttømret, hvis man ser en koncert, og man ligesom siger, sådan her ser det ud, og du kan ikke tænke videre over det. Sådan er det bare. Og jeg synes, at når man lytter til musikken og forestiller sig, får billeder i hovedet, det er der, det er, sådan, det er spændende, synes jeg. Og så vi taler om det internt, og er excited over en eller anden ting. Jeg så det her, sådan, det kan jeg også godt mærke, eller et eller andet, ikke? Og så brygger man videre på idéerne, og hjælper hinanden til at være sit bedste på en eller anden måde. Mm. Jeg synes helt klart, at NORÉLL skal være noget, der er måske sådan lidt over the top på nogle områder. Sådan så, at det er noget, man tager stilling til. Om det er visuelt, eller om det er selve musikken. Altså det er i hvert fald fedt at gøre noget, som hvor man ikke bare render i hælene af nogle andre, som man sådan konkurrerer med på en eller anden måde om, hvem der er bedst til at gøre det her. Altså jeg synes vi skal være bedst til at gøre det, vi gør. Ja, jamen det er også den følelse, jeg gerne vil give, i hvert fald det der med, at man bliver slået i hovedet med et eller andet helt vildt underligt og sådan fedt. Altså der er sådan overraskelsesmoment i det på en eller anden måde. Sådan, ja, det giver ikke mening på papiret, men det giver mening nu her. Okay. Jamen så bliver du tvunget til at tage stilling på en eller anden måde. Ja. Var det dejligt at blive slået i hovedet? Med den slags.